Det var tæt på Magnus. Jeg var et skridt fra banken. Velkommen til møde i epidemiudvalget til åbent samråd. Velkommen til ministeren, udvalgsmedlemmer og naturligvis tilhørende. Det er et åbent samråd, som er indkaldt efter Per Larsen, eller er ønsket Per Larsen fra Konservative Folkeparti og Stinus Lindgren fra Radikale Venstre. Det er et åbent samråd, hvorfor at der skal bruges mikrofon og korrekt tiltalte form naturligvis. Og blandt andet også fordi, at vi har nogen med virtuelt. Det drejer sig om Jens Christian Tusinddal fra Dansk Folkeparti, Karina Lorentzen Dehnhardt fra SF, Liselotte Blix fra Dansk Folkeparti og Peter Velblom fra Enhedslisten. Der stillede 4 samrådsspørgsmål til samrådet i dag, og første samrådsspørgsmål T, det er, at ministeren bedes redegøre for forløbet, som er beskrevet i Berlingske Tidende artikel den 9. i 12.20, mens millioner af mink var i live, fik SSI besked om, at minkfaren var overdrevet. Ministeren bedes beskrive, hvornår ministeren blev bekendt med, at Statens Serum Institut var blevet orienteret om, at cluster 5-virus ikke udgjorde en stor fare for fremtidige vacciner. Og hvad gjorde ministeren, da ministeren fik denne orientering? Spørgsmål V. Vil ministeren redegøre for, hvorfor regeringen ikke valgte at offentliggøre det omtalte notat i Berlingske Tidens artikel? Politikere og eksperter i oprør over afgørende minknotat. Det er en skandaløst ud over alle grænser fra den 2. november 2020. Herunder at redegøre for, hvorfor notatet først blev offentliggjort den 18. november 2020. Ministeren bedes også redegøre for, hvornår ministeren blev forelagt notatet. Spørgsmål X. Ministeren bedes forklare, hvorfor ministeren har tilbageholdt et dokument i forbindelse med minksagen. Som det fremgår af Berlingske Tidens artikel, Sundhedsministeriet tilbageholder centralt minkdokument for Folketinget fra den 21. marts 2021. Herunder bedes ministeren oplyse, hvad der står i dokumentet. Sidste samrådsspørgsmål. Å. Ministeren bedes redegøre for, hvad der skete med de informationer, som Sundheds- og Ældreministeriet modtog den 2. november 2020 fra Statens Serum Institut om forsøget med minkvarianten cluster 5, og hvorfor de oplysninger ikke kom videre til sundhedsordførerne og offentligheden. Der er afsat en time til samrådet, og jeg vil give ordet til den ene samrådsindkalder for at motivere samrådet, Stinus Lindgren. Værsgo. Tak for det, og tak til ministeren for at møde i samrådet. Når jeg har indkaldt ministeren til samråd her, så er det som det sidste spørgsmål, som formanden læste op, for at få et svar på noget ret konkret, nemlig det notat, som blev oversendt fra Statens Serum Institut til Sundhedsministeriet den 2. november. Og grunden til, at jeg spurgte til det, er, at vi den 4. november, den dag, hvor det famøse pressemøde blev afholdt, havde op til flere samtaler med ministeren, ordførerne og ministeren, og at jeg på det møde og i dagene efter det møde også spurgte ind til, hvad er det helt præcis, Statens Serum Institut har fundet. Altså det forsøg, der viste en nedsat immunitet, hvad er det, man har fundet? Og fik oplyst, at det, den viden, når man ikke inde med. Det notat, der er omtalt her, det er ikke, der bliver også snakket om gensekvenser, det er ikke det, det handler om. Det handler om det notat, der indeholder forsøgsdata, de forløbige forsøgsdata for det forsøg, som Serum Institut har udført, der kiggede på immuniteten, som blev oversendt ifølge artiklen i Berlingske Tidende den 2. november, altså før jeg og andre ordfører bad om det. Så det er ganske simpelt det, jeg ønsker at svare på, det er, hvad skete der med det notat? Hvem vidste, at det lå i ministeriet? Vidste ministeren, at det notat lå der? Og hvorfor fik vi ordfører ikke oplyst, at det var derovre? Tak for det. Tak for motivationen til Stinus Lindgren fra Radikale Venstre, og værsgo til ministeren for besvarelse af samrådsspørgsmålene. Tak for det. Og tak for spørgsmålene. Og Lindgren, Stinus Lindgren nævnte så et af dokumenterne, der er efterspørgsmål, men der er 2 andre, så det er i alt 3 dokumenter, samrådet her i dag handler om, at jeg vil gennemgå hver eneste af dem. Altså dels notatet af 2. november, dels et dokument fra Statens
Serum Institut 2. november og korrespondancen med Københavns Universitet. Notatet af 2. november, det var et første udkast til en engelsk rapport om forsøg med vurdering af krydsneutraliseringsaktivitet for coronavirus spidsmutanter. Dokumentet af samme dato var et bidrag til besvarelse af et spørgsmål fra Folketinget. Mere om det senere. Så der er to dokumenter, som er fra samme dato. Nu tager vi lige først den her, det her engelske, eller dokumentet på engelsk. Og dernæst tager vi så det andet. Men før jeg går videre, så er jeg lige nødt til ganske kort at sige, ligesom vi gjorde på samrådet i fredags, at jeg møder efter bedste evne op til alle samråd og svarer efter bedste evne på alle spørgsmål. Der er her situationen, den som er udvalget bekendt, at Folketinget har besluttet at nedsætte, at der skal nedsættes en granskningskommission, og det må antages, at jeg som sundhedsminister formentlig vil skulle vidne i sådan en granskningskommission. Det må man i hvert fald antage. Og der er præcedens, og det er beskrevet meget udførligt af justitsministeren i hans besvarelse til folketingsspørgsmål 411 i retsudvalget, at skiftende regeringer har altså en praksis for, at man ikke svarer på spørgsmål, som man må forvente ligger inden for det område, man vil kunne skulle svare på i en granskning eller i en kommission, der kommer derefter. Så det vil sige, det er jo ikke, fordi svaret ikke kommer, men det er bare i hvilken, hvordan det kommer, og der er et setup omkring det. Og det vil sige, at nogle gange vil jeg så kigge på mine embedsmænd og høre dem, og bare vi er også opmærksom på, at de får så spørgsmålet og har få sekunder til at afgøre her på det her samråd, om det er noget, jeg skal svare på. Jeg så i, hvad var det, Berlingske et andet sted, der synes, at var det ikke kritisk, at vi ikke lige svarede på alt. Der vil jeg altså også i dag lade det op til embedsmændene, og hvis de så vurderer, at det er usikkert, at man kan svare på det, så vil jeg sige, okay, så gør vi det sidste gang, at vi tilbyder svar på det skriftligt, hvilket vi jo gjorde faktisk, og allerede i går, tror jeg, eller har vi sendt svar over skriftligt på det, vi var usikre på, om der kunne svares på. Og det kan være, at vi kommer i sådan en situation i gang til. Så må der være kritik i det igen, det må jeg så tage på mig. Men jeg mener, at der ikke er det andet at gøre. Og det er altså få sekunders skillen, de har med at gøre. De er selvfølgelig velforberedt og andet, men det er altså vilkårligt. Jeg har et ønske, det at svare på så meget som overhovedet muligt. Og jeg vil godt redegøre for forløbet, der ligger til grund for en del af de artikler, som der henvises til i spørgsmålene. Det vil jeg, fordi jeg mener, at en del af artiklerne, ikke alle, men en del af dem, baserer sig på en grundlæggende misforståelse. Der har været en del omtale af de to dokumenter, som Sundheds- og Ældreministeriet modtog fra Statens Serum Institut den 2. november 2020. Og det skyldes, så det vil sige, noget af misforståelsen er jo nok selvpålagt fra os selv, for det skyldes, og det har vi altså oplyst også journalister om, det har mine medarbejdere oplyst om, men det er ikke det, som det er rigtigt at trænge ind. For der er en mindre fejl i den redegørelse, som ministeriet oversendte til udvalget den 18. november. Fordi i redegørelsen fremgik det, at ministeriet modtog to dokumenter den 2. november, og det kun var det ene dokument, og det var altså kun det ene dokument, der var vedlagt redegørelsen. Det, der var vedlagt, det var det, som Stinus Lindgren spurgte om, nemlig det engelske dokument. Men som det fremgik i redegørelsen, så vedhørte redegørelsen ikke bidrag til besvarelser af folketingsspørgsmål. Og dermed skulle det andet dokument, der netop var et bidrag fra Statens Serum Institut til en besvarelse af et folketingsspørgsmål, der altså lå der. Det var spørgsmål almindelig del 36. Det skulle ikke have været nævnt i det indledende afsnit af denne udførlige lange redegørelse, som blev lavet på, også på kort tid. Og derfor er det ikke med i bilagsmaterialet. Det er blevet til i medierne, at der er forsøgt at skjule noget. Intet kunne være mere forkert. Jeg har forsøgt at sige mange gange til de her journalister, det har vores presseafdeling forsøgt, det er ikke rigtig slået igennem. Jeg vender tilbage til det, når vi når dertil. Så det kommer altså. Men lad os have fat på det, der så er i, og det som Stinus Lindgren nævnte, og det som så ligger i redegørelsen, nemlig det engelske notat om Statens Serum Instituts forløbige laboratorieundersøgelser. Det er det første, det tager de andre bagefter. Og spørgsmålet er, hvad der skete, spørgsmålet fra Stinus Lindgren er, hvad der skete med de informationer, der var i det engelske notat om Statens Serum Instituts forløbige laboratorieundersøgelser, og hvorfor regeringen ikke orienterede ordførerne og offentligheden om notatet, før det skete den 18. november 2020.
Notatet om Statens Serum Instituts forløbige laboratorieundersøgelser blev modtaget i Sundheds- og Ældreministeriet den 2. november, og vi har gennemgået akter og så videre, og det skulle være indgået kl. 22.58 den 2. november. Det indeholdt første udkast til en engelsk rapport om forsøg med vurdering af krydsneutraliseringsaktivitet for coronavirus spidsmutanter. Og det fremgår jo af ministeriets redegørelse for regeringens beslutningsgrundlag, der relaterer sig til de sundhedsfaglige analyse- og forskningsmæssige resultater og anbefalinger i forhold til mink af 18. november, at forskeren bag beskriver i mailen resultaterne som foruroligende, men i rapporten også at, og det er også på engelsk, nu kommer det på engelsk, it is important to note that these results are preliminary and are in the process of being confirmed in an independent repeat experiment. Det vil sige, det er vigtigt at notere sig, at de her resultater, de er foreløbige og er i gang med at blive konfirmeret i et uafhængigt gentagelsesforsøg. Og notatet, der står den fulde konklusion, at in conclusion, this indicate that mink virus variants with 4 of the 7 identified mink mutations changes in the spike protein show less sensitivity resistance for neutralizing antibodies from persons with previous COVID-19 infection. It is important to note that these results are preliminary and are in the process of being confirmed in an independent and repeat experiment, but suggest that mink-specific mutation potentially can influence virus sensitivity to protective antibodies. Så det vil sige, at de konkluderer, at det indikerer, at den mink-virus-variant, som har 4 af de 7 identificerede mutationer i spike-proteinet, viser mindre følsomhed over for neutraliserende antistoffer fra personer, som tidligere har haft covid-19. Og det er vigtigt at notere sig, at de her resultater de er foreløbige og er i gang med at blive konfirmeret i et uafhængigt gentagelsesforsøg, som der også står. Men det indikerer altså, at mink-specifikke mutationer potentielt kan påvirke virusens sensibilitet over for beskyttende antistoffer. Disse konklusioner er dem, man kan genfinde i den risikovurdering, regeringen modtog dagen efter den 3. november, og som jo blev delt med Folketingets partier og med offentligheden. Og der fremgår det nemlig, det er jo så, den er jo så på dansk, foreløbige undersøgelser, det er jo det preliminære. Foreløbige undersøgelser tyder på, at dette virus udviser nedsat følsomhed for neutraliserende antistoffer fra flere personer med overstået infektion. Dette er påvist i et laboratorieforsøg, hvor man ser, at det særlige minkvirus ikke i samme grad hæmmes i vækst af antistoffer fra mennesker, som har været smittet med en ikke minkrelateret variant af SARS, af coronavirus. Igangværende undersøgelser vil afdække problemstillingen yderligere. Citat slut. Det er nærmest en oversættelse af den engelske, jeg læste op her. Men det betyder jo, at konklusionen i Statens Serum Instituts notat med første udkast i en engelsk rapport om forsøgene, de indgik altså i risikovurderingen. Og det vil sige, at den blev altså delt, og regeringen modtog det den 3. november. Den 4. november delte vi denne risikovurdering med COVID-19-følgegruppen, og jeg mener også, vi sendte den over til Folketingets Sundhedsvældreudvalg. Så er det så korrekt, og det er korrekt, at notatet i sin helhed først blev delt med Folketinget og offentligheden den 18. november, men selve konklusionen fra notatet, det var som sagt en del af risikovurderingen. Og det blev altså delt med partierne den 4. og med offentligheden den 5. november på Serum Instituttets hjemmeside. Så spørges der til, hvornår og om jeg blev forelagt Statens Serum Instituts notat med det her første engelske udkast til en engelsk rapport. Og jeg har ikke fået Statens Serum Instituts notat med første udkast til en engelsk rapport om forsøgene af 2. november 2020 forelagt skriftligt. Jeg har først læst de her konklusioner fra notatet som en del af den samlede risikovurdering, ligesom udvalget og ligesom ordførerne her. Og det skete jo så den 3. november for mit vedkommende, og for jer den 4. november. Det var den, jeg... Men det er altså, kan man sige, oversættelsen og konklusionerne deri. Jeg har ikke læst selve. Jeg har ikke fået for det mere skriftligt. Jeg modtager, så at sige, sjældent notater med første udkast. Så jeg mener ikke, der er noget odiøst i, at jeg ikke blev forelagt notatet, men jeg læste altså denne konklusion i forbindelse med, at risikovurderingen kom ind. Så vil jeg godt understrege, at notatet af 2. november og dets konklusioner, det udgjorde jo altså
en delmængde af, men ikke den samlede grundlag for regeringens beslutning. På baggrund af SSI's samlede risikovurdering blev den beslutning truffet, og det var en risikovurdering, som Sundhedsstyrelsen bakker op om. Og nu til dokumentet, som er det her andet dokument, det her, om der er noget, der er tilbageholdt. Og det er den her, hvad er det, der er spørgsmål nu? Det er spørgsmål, bare for at vi lige følger med alle sammen. Det er spørgsmål V, vi er på her. Nej, undskyld. Lige op, ikke? Jeg er helt sikker. Er det X nu? Er det X nu her? Jo. X? Ja. Det, vi er nu nået til spørgsmål X. Ja, ja, der er helt ordentligt. Det er nu, vi er nu nået til spørgsmål X. Altså det andet dokument med samme dato på her. Og det er det dokument, der i den her artikel i Berlingske, hvor der står, at Sundhedsministeriet tilbageholder centralt mink-dokument fra Folketinget. Og der var forskellige eksperter, måske også politikere, der udtalte kritik omkring det. Og jeg ved fra vores presseafdeling, vi har forsøgt at fortælle Berlingske Tidende, at det der ikke er et centralt mink-dokument. Nu vil jeg så fortælle om, hvad det indeholder. Jeg kan oplyse, dokumentet indeholder Statens Serum Instituts bidrag til besvarelse af almindelig del spørgsmål 36 fra Sundheds- og Ældreministeriet. Det vedrører, hvilke beviser der er for, at covid-19 muterer i mink, og om der er taget prøver, der beviser det, samt hvad man har undersøgt i andre lande med minkavl. Og i dokumentet af 2. november har Serum Instituttet blandt andet beskrevet, hvordan der opstår nye virusvarianter i minkene. De har beskrevet de helgenomsekvenser, der er foretaget af coronavirus fra mink og mennesker, og der er blevet beskrevet, at mutationen i spike-proteinet ikke tidligere er set på verdensplan, udover i coronavirus i mink fra flere inficerede minkfarme i Nederlandene. Det var altså et spørgsmål, som lå der, hvor der var kommet et input fra Statens Serum Institut. Og vi har svaret, og svaret er leveret fra Sundheds- og Ældreudvalget den 24. marts 2021. Og derudover kan jeg oplyse, at jeg er oplyst, at Sundhedsministeriet har givet fuld aktindsigt i dokumentet til Berlingske Tidende den 25. marts 2021, dagen efter, man er overleveret her. Så der er ikke tale om et dokument, der indeholder hemmelige oplysninger. Jeg eller mit ministerium har ingen ønske om ikke at dele dette med offentligheden. Det er jo korrekt, at det tog noget tid, før det blev sendt over dette svar. Og både besvarelsen og at give aktindsigt. Det ærger da mig, at man var nødt til at bruge den tid, blandt andet på at have en afklaring af rammerne for denne her granskningskommission. Det var det, jeg nævnte til at starte med. Er det inden for eller uden for rammerne af denne her granskningskommission? Og det har en betydning for, hvordan man behandler sådan folketingsspørgsmål. Og det ærger mig utrolig meget, at jeg må læse i pressen, at det blev sagt, som om det er et centralt mink-dokument, som holdes skjult. Jeg ved godt, det er sådan, virkeligheden er. Trods det, at der er forsøgt at sagt til de journalister, der har dækket sagen, at det er ikke det, der taler om her. Men det bliver bygget op også af en del politikere, som om, at man sidder og holder noget skjult. Nu er dette dokument lagt frem. Det er nu fundet ud af, at det hører ikke under den nuværende i hvert fald afgrænsning af granskningskommissionen. Så nu har man så lagt det frem. Og siden da har der ikke været et komma om det dokument, heller ikke i Berlingske Tidende. Det kunne man jo godt ønske, at en avis, der læser op og synes, at dette er et centralt dokument, man holder skjult, så siger vi, nej, det er ikke et centralt dokument, det er et fuldstændig standard, og det beskriver noget, hvordan man gensekventerer mere. Da vi så giver dokumentet, siden da har der ikke været et komma om det dokument, det siger lidt om situationen, og det er jo mig da, at det bruges til at bringe og male et billede op af en regering, som ikke vil dele dokumenter. Vi er nødt til at spille efter de regler, der er. Men man har da, synes jeg, en forklaringsproblem, hvis man som medier og eksperter og politikere blæser sig op og siger, at man holder centrale dokumenter skjult. Når så dokumenterne kommer frem, så viser det ikke er et centralt dokument. I hvert fald ikke noget, som er så centralt, at det er blevet trykt nogle steder, som er meget bekendt i nogle aviser. Nå, så spørger jeg til forløbet med Københavns Universitet. Og det var vi også inde på ved samrådet i fredags. Statens Serum Institut har oplyst, at den 3. november 2021 om formiddagen
sender Statens Serum Institut et foreløbigt udkast om forskningsforsøgene vedrørende neutraliseringsforsøg med kloster 5 til Graham Belsham på Københavns Universitet. SSI modtager en mail, som respons er på senere samme dato fra Graham Belsham. Den 4. november om eftermiddagen sender Graham Belsham yderligere respons er på, også i form af en mail til SSI. Endvidere sender Birgit Nørhavn, Københavns Universitet, en mail til Kåre Mølbak den 4. november om samme emne, og Kåre Mølbak og Birgit Nørung har senere samme dag en telefonsamtale herom. Jeg kan hertil tilføje, at vi har søgt i Sundhedsministeriets journalsystemer. Vi har ikke fået identificeret, at ministeriet skulle have modtaget en orientering om korrespondancen mellem Københavns Universitet og Statens Serum Institut. Og det er bekræftet af Statens Serum Institut, også, og de har også oplyst, at de hverken mundtligt eller skriftligt har orienteret ministeriet om korrespondancen med Københavns Universitet. Så spørges også til her endeligt, hvad jeg som minister vidste om Københavns Universitets vurdering, og hvad jeg gjorde, i fald jeg havde oplysningerne. Og vi har ikke kunne finde, jeg erindrer heller ikke, at jeg skulle være blevet orienteret om Københavns Universitets vurdering af vaccineeffektiviteten, før jeg læser om det i pressen. Jeg vil understrege, det er, at det, der er væsentligt i den her sag, og hvad jeg husker på, det er, at diskussionen med Københavns Universitet går på sammenhængen mellem kloster 5 og vaccineeffekten. Den går ikke på selve risikovurderingen, og det er jo den, som bygger på flere faktorer end kloster 5, og det er den, som vi lægger til grund for vores beslutning. Og man har også kunne læse, at Statens Serum Institut har fortalt, og det er citeret i Berlingske Tidende, faglig kritik er helt normal i videnskaben, og bedømmelser fra kolleger i branchen er en hjørnesten i forskningen. Vi har sammen med andre forskere arbejdet videre med en videnskabelig publikation om kloster 5. Den er indsendt til bedømmelse af fagfæller. SSI har hele tiden betonet, at det var foreløbige forsøg, der potentielt kunne betyde, at vaccinerne blev mindre effektive, hvorfor der også skulle flere forsøg til for at kunne sige noget endeligt. Det ændrer notatet ikke ved. Beslutningen om aflivning af mink var baseret på risikovurderingen af 3. november 2020, og denne er der ikke stillet spørgsmålstegn ved. Citat slut fra Statens Serum Institut. Og det er jo helt korrekt. Vi traf den beslutning, vi mente var den rigtige, på baggrund af Statens Serum Instituts risikovurdering, som Sundhedsstyrelsen bakker op om. Så vil jeg godt fremhæve også, at Statens Serum Institut flere gange efterfølgende har udtalt, at det fortsat er instituttets vurdering, at risikovurderingen af 3. november er retvisende, samt at instituttet har oplyst, og jeg citerer, der er blandt eksperter og forskere i dag fuldstændig enighed om, at mutationer i spike-proteinet kan påvirke vaccineeffektiviteten, men hvor mange og hvilke ændringer, der har betydning for immunitet, er et åbent forskningsspørgsmål. Og det må jo så betyde, at det proof of concept, som var den risiko, der lå i en kloster 6, kloster 7, kloster 8, som var en af flere faktorer i risikovurderingen, fortsat er noget, der er enighed om blandt eksperter og forskere, uanset om det stadig diskuteres, hvor mange og hvilke ændringer, der har betydning for immunitet. Her til min afslutning, der vil jeg fremhæve endnu en gang, at den risikovurdering, der lå til grund for den beslutning, som der blev truffet i regeringen, den holder fortsat stik. Jeg håber, jeg med den her besvarelse har fået udbredt de misforståelser, som der altså har været. Og ikke et ondt ord om dem, fordi det ved jeg, at der begås fejl og vedløs misforståelser, det gør vi, og det gør alle andre også. Så det er helt, sådan er det. Vi arbejder alle efter bedste evne, og det er, myndighederne arbejder i døgndrift, det gør ministeriets medarbejdere også, og det gør det her udvalg og politikere og ministre også. Målet er at sikre den befolkningens sundhed og få os igennem den her sundhedskrise på bedste vis. Tak for ordet. Tak til ministeren for besvarelse af samrådsspørgsmålene. Så går jeg over til første spørger, og første spørger, det er også en samrådsindkalder, det er Per Larsen fra Konservativ Folkeparti. Værsgod. Tak for det, og tak til ministeren for at komme i dag og svare på spørgsmålene. Det, der er interessant i den her forbindelse, fordi det fik jo voldsomt store konsekvenser, hele det beslutningsgrundlag og det, der blev foretaget der i de dage. Og vi kender jo det, der blev fremlagt på pressemødet den 4. november. Og verden skreg jo efter at få informationer om, hvad det var, der foregik. Eksempelvis så den 5. november, der kan man jo læse i Politikken, at København Jens Lundgren, professor og overlæge på Rigshospitalet, han siger,
Det er simpelthen ikke godt nok, at verdenssamfundet på den måde holdes hen. Og her refererer han til, at man ikke lægger de ting frem. Og jeg kan jo så forstå på ministeren, uanset om det så var forløbet, eller hvad det var, men altså, sekventeringen og forsøgene og opsætningen af forsøget og resultatet, det var så i ministeriet der, den anden, den så, okay, den tredje, fordi det så indløb så sent. Og hvis det står til troende, så synes jeg jo, det er helt utroligt, at der skulle gå så lang tid, inden at offentligheden så bliver informeret. Uanset om det var til en engelsk rapport, eller hvad det var til, så var det jo katastrofalt, at de ting, de ikke blev lagt frem. For da de blev lagt frem, der kunne vi jo godt, der trak de førende forskere jo bare på smilebåndet, og så sagde, at det er jo ikke noget, der har nogen betydning. Det her, det har jo ingen, vi er langt videre, kan jeg huske, Jens Lundgren sagde på tv, da han blev forelagt, hvad det var, det her, det handlede om. Men det, jeg gerne har ministeren til at bekræfte, det er, at sekventering, forsøgsresultaterne, de var i ministeriet der den anden tredje. Tak til Per Larsen fra Konservative Folkeparti, og værsgo til ministeren for besvarelse. Tak til de et par spørgsmål fra Per Larsen. Altså, i den redegørelse, vi sendte over til Folketinget tilbage i november måned, der er det engelske notat med. Og der kan man se, hvornår vi mod det engelske notat, som er den forløbige beskrivelse fra Statens Serum Institut. Så der er intet nyt her. Altså, det ligger i redegørelsen. Der kan man se, hvornår vi modtog det i ministeriet. Hvornår ministeriet modtog det. Og man kan læse notatet. Og notatet er... Det er ikke, der kan man ikke se segmenteringerne, som der blev spurgt om fra Peter Larsens side. Det kan man ikke se. Det er en forløbig gennemgang. Jeg citerede den her i min tale her på engelsk, som så blev oversat og blev fortolket i den risikovurdering, som SSI lagde frem dagen efter til regeringen, og vi delte med Folketinget dagen efter. Det er mit svar på dette. Og så, hvad kan man sige, det nye, eller hvis man skal, det er, at jeg leverede et svar i går på det spørgsmål, der blev rejst til mig i fredags, hvorvidt jeg havde set det engelske notat. Jeg har ikke set det engelske notat. Det er det, jeg leverede svaret på i går, og det er det, jeg nu har sagt i dag også mundtligt. Jeg har ikke fået præsenteret det engelske notat. Og jeg har sagt også, det er ikke overraskende, det er, at jeg ikke får det at se, fordi der kommer en risikovurdering, som bærer den samme konklusion. Og det engelske notat er ikke en beskrivelse af PT-skoleforsøg. Er det sådan, man forstår det? Det er lige sekund. Ja. Så det er ikke... Det er en beskrivelse selvfølgelig af det, man har gjort, men det er ikke selve de sekvenser, der er. Så spørgsmålet er så, har man så siddet og på det... Og der vil jeg sige, at SSI den 4. november delte oplysninger om de her fund, kluster 5 virusvarianten, i det europæiske varslingsnetværk Early Warning Response System og i det globale varslingsnetværk under WHO, International Health Regulations. Og i løbet af torsdag den 5. november og fredag den 6. november blev sekvenserne sendt til alle klinisk mikrobiologiske afdelinger i Danmark. Og derudover så delte SSI i de følgende dage data om kluster 5 med en række nationale og internationale eksperter og fora. Og man arbejdede så samtidig på højtryk med at lave den engelske rapport. Det var så udkastet, der var der den anden, og det blev så offentliggjort den 10. og lagt også ud på SSI's hjemmeside. Så det er det, man har gjort her. Så jeg mener ikke, det er i hvert fald, at dækkende at sige, at SSI har siddet og holdt på oplysninger. Man har knoklet med at melde det her ind alle de steder, man skulle, og delte det 4., 5., 6. november.
Men det første del af spørgsmålet, det her, altså det her, det er det engelske notat, og det er ikke nyttigt, det kan man finde i den rapport, som, eller den redegørelse, som man lavede til Folketinget, og som udvalget fik her, og der kan man se præcis, hvad den indeholder og ikke indeholder. Tak til ministeren, og så går vi over til samrådets anden indkalder, Stinus Lindgren fra Radikale Venstre, for sidste opfølgende samrådsspørgsmål. Ja, tak for det, og tak for besvarelsen. Det her har jo været et ret kaotisk forløb af mange grunde. Der er en del misforståelser, som ministeren også indfører i sin besvarelse med forskellige notater, hvad indeholder de, og hvad er sekvenser, og hvad er forsøgsdata og alt det her. Jeg vil også godt lige starte med at understrege, at vi bakkede op om beslutningen om at slå alle mink ned i Danmark, og det gør vi stadig, baseret på den risikovurdering, der kom fra SSI den 3. november, som vi fik oversendt den 4. november, fordi den viser det generelle trusselsbillede. Bare for at slå det fast. Det handler ikke om det. Det handler om for mig, det er heller ikke genomsekvenser. Jeg skal være den første til at sige, at genomsekvenser er super interessante, men jeg kan ikke sidde og se på en sekvens af DNA og så sige præcis, hvad den specifikke effekt er. Det er der meget, meget få mennesker, om nogen, der overhovedet kan. Derfor er det vigtigt at skille tingene og sige, at det, jeg spørger ind til, det er det notat, som ministeren har besvaret, der kom, blev oversendt fra SSI til ministeriet den anden, der beskriver det forsøg, det konkrete forsøg, der er lavet på de fem personer, hvor man ser på effekten i sære og ser, hvad er nedgang i immunitet. Og grunden til, at jeg spurgte ind til det, det er den generelle konklusion, som ministeren ganske rigtigt siger, der er gengivet flere steder, man har set det her, og det er forløbige data. Det er fuldstændig korrekt. Det, der er relevant, og grunden til at spurgte til, er, at nedsat immunitet kan betyde rigtig mange ting. Det kan betyde en lille nedsat immunitet, det kan betyde en stor nedsat immunitet. Det kunne vi jo ikke, og det kunne man jo stadig ikke se ud fra den beskrivelse. Og det var derfor, jeg spurgte specifikt over i ministeriet, hvad er det helt præcis, de har lavet for et forsøg? Hvad er det, de har fundet? Og fik at vide, at det havde de ikke. Og jeg kan så forstå, og det vil jeg godt have ministeren til det at bekræfte, bare for at være helt sikker på, at forstå det korrekt, at resultaterne, de var sendt over til ministeriet, men ministeren var ikke klar over, at ikke, nu snakker jeg ikke genomsekvenser, jeg snakker forsøgsdata. De forsøgsdata var ikke blevet lagt hos ministeren. Han var kun blevet orienteret om den generelle konklusion, at der var set en nedsat immunitet. Og hvorfor er det så relevant? Det spørgsmål, jeg har fået mange gange. Jamen det er det jo, fordi der er forskel på, om vi står med et akut problem, eller om vi står med et potentielt problem. Og det er også det, vi har set nu her, at det har været et, som ministeren også kaldte, proof of concept. Vi kan se, at det i hvert fald er sket en gang, at der har været nedsat immunitet. Men det betyder noget for, hvordan man skal handle. Som sagt, jeg er enig i beslutningen. Men man har forskellige handlemuligheder, hvis man mener, at der er ild i huset, eller der potentielt kan gå ild i huset. Det er det, der har været min drivkraft til at spørge om det her. Og vi kunne også se, som ministeren lige nævnte i sit sidste svar til Per Larsen, at notatet af den anden, resultatet derfra, blev jo allerede offentliggjort den 10. november. Der kom artiklen, som jeg også læste fra SSI, og jeg har fuld forståelse for, at forskere gerne lige vil finpudse tingene, inden de lægger det offentligt ud. Fuld forståelse for det. Det ændrer ikke på, at som ordfører er det selvfølgelig relevant at få de oplysninger, der er tilgængelige i ministeriet. Så derfor er mit spørgsmål, bare for at få det helt hugget i granit her, de konkrete, ikke den overordnede konklusion, men de konkrete data, hvad var det præcis, man havde set, hvor meget nedgang var der i de forskellige forsøg, de data efterspurgte jeg. Jeg fik dem ikke. Hvorfor? Hvad var det, der gjorde, at de informationer ikke var kommet videre? Hvor strandede de henne? Og kunne man, nu bliver lidt kontrafaktisk, men kunne det have haft nogen betydning, at man havde set, om der var en akut trussel, eller om der var mere en mulig trussel. Det er spørgsmålene. Tak. Tak til Stinus Lindgren fra Radikale Venstre. Værsgo til ministeren for besvarelse. Ja. Tak for, også tak for den indledende melding. Og jeg tror, det er nødt til også at bare lige bruge et sekund på lige at lige dvæle ved, at det er ikke sådan, at der står eksperter i kø, der siger, vi ville virkelig gerne have, at der skulle være 17-20 millioner mink i Danmark nu her. Og det havde været meget, meget nemt at have epidemikontrol i Danmark med den galopperende hast, epidemien. Angreb mink tilbage til mennesker, muteret i mink og så videre. Det er ikke sådan, at man kan stille vores førende eksperter op og sige, at vi vil meget, meget gerne have, at vi havde 17-20 millioner mink, der skulle fremavles igen nu her, og have det kæmpe reservoir. Så det hænger jo med. Det hører jo med til billedet. Det fremgår lidt sådan, når man hører debatten en gang imellem, men det skulle være sådan. Det er jo ikke sådan. Det er korrekt, at jeg ikke, som Stinus Lindgren spørger om,
at jeg ikke har fået dette notat, det engelske notat, hos mig. Det ankommer til ministeriet meget sent på aftenen. Det er nu ikke sådan, at man er gået i seng. Vi har prøvet at se vores akter. Der sker simpelthen meget aktivitet, også sådan mellem kl. 23 og 24, sådan en aften der. Så det er jo standard i, under en pandemi i Sundhedsministeriet. Men der er ikke nogen akter, der går til mig. Og jeg kender selvfølgelig til de konklusioner, som bliver skrevet i SSI's risikovurdering. Så på den måde kan man sige, at det kender jeg jo til. Og i løbet af den mandag aften er det jo så, begynder man at sige, der kommer altså noget fra SSI dagen efter. Men jeg får ikke set det der, jeg får ikke præsenteret det der engelske notat. Så jeg er ikke klar over, at der... Hvad siger du noget her? Jeg er ikke klar over, at der er noget på skrift. Vi prøver det, når vi har møder med ordførerne der den 4. november, og inviterer også Statens Serum Institut, så man kan jo spørge dem og få svar. Jeg mener, jeg har også læst mine egne notater fra det møde, at det var jo Kåre Mølbak, i hvert fald måske en med flere, man kan ikke huske præcis lige nu her, hvem der var med, og levere svar på, hvad er det, man har fundet, hvad er det, risikoen er, osv., for at få den mundtlige. Jeg var ikke klar over, at der var noget på skrift sendt, som godt nok havde en midlertidig karakter, og var temmelig kortfattet, men det var jeg ikke klar over. Som jeg husker, det der blev sagt fra Kåre Mølbak, derfra den daværende SSI, så blev der sagt noget om, vi arbejder på højtryk med at dele. Jeg tror endda også faktisk, nu det der taler om Jens Lundgren, jeg tror faktisk også, at hans navn blev nævnt af en ordfører. Og jeg mener at huske, men det er altså på min hukommelse, jeg tror ikke engang, det stod i mine notater, jeg mener at huske, at der blev sagt, at Mølbak ville tage kontakt direkte til ham for at forklare nogle af de tingene også. Som jeg husker det, men det er altså med nogle forbehold for det efter min egen hukommelse her. Nu kan jeg se, at embedsmændene er lidt stramme i blikket. Okay, godt nok. Så det er med nogle forbehold, skal jeg så sige det. Så spørgsmålet er selvfølgelig fra Stine Lindgren. Det sidste spørgsmål, det er, at graden er akut. Hvad er graden af akut? Og man må vel, man må jo sige, det er regeringens beslutning, at dette skal gøres. Risikovurderingen, jeg mener ikke, der kan laves nogen anden konklusion efter at læse den risikovurdering, men risikovurderingen kommer ikke med et anbefaling, der hedder, dette skal gøres. Det er jo ikke det, vi beder om at komme med. De kommer med en vurdering af risikoen, og så må man politisk træffe den beslutning, man nu vil træffe. Det har jo nogle konsekvenser at træffe sådan en beslutning. Det har nogle økonomiske, det har nogle for de mennesker, der arbejder i branchen med mere. Og det er jo en politisk afvejning, man må træffe. Selvfølgelig er det det. Og det står vi selvfølgelig på mål for, den beslutning. Man må sige, i forhold til, hvordan smitten i den måned, det er altså lige op til, at vi har den største, mest dødbringende og mest alvorlige for sundhedsvæsenet smittebølge overhovedet i Danmark, nemlig den anden bølge, der begynder at slå ind i december måned. Og det vi er så her i november, og det vi kan se, det er, at smitten i minkfarme var jo eksploderet. Der var på tidspunktet, hvor SSI skrev notatet, 191 smittede minkfarme. Måneden før, mener jeg, at vi var under 100, og det er så igen lige med forbehold, men altså 2 måneder før, mener jeg, at vi var... Altså, det gik så uhyggeligt stærkt og bredte sig med lynets hast, og muterede sig også, og kunne findes i mennesker i tæt på minkfarmene. Og det vil sige... Jeg er ikke ekspert, men at forestille sig at slå den anden bølge ned med en mink med population på 17-18 millioner, eller måske op mod 20 millioner mink, det er vel også, det siger vel sig selv, at det vil være en endnu større udfordring, end den vi så havde, da vi havde den. Så det mener jeg også er medvirkende til, at der skulle handles og handles også hurtigt. Ja. Tak til ministeren for besvarelse af spørgsmålet. Så går vi over til den almindelige talerække. Vi tager 2 spørgere af gangen, og første spørger, det er Lars Boje Mathiesen fra Nye Borgerlige. Værsgo. Tak. Og jeg anerkender selvfølgelig, at der er en grænsningskommission, som skal undersøge nogle ting.
at træffe nogle beslutninger omkring det. I min optik er det jo ret klart. Vi har en tidligere fødevareminister, som siger, at regeringen ikke har tid til at vente på lovhjemmet. Men det, som vi er her for nu, det er jo at finde ud af, hvad var det så, på hvilken baggrund var det, at regeringen traf, som minister nu siger, en politisk beslutning? Og på hvilken baggrund blev den så truffet? For det er jo en vanvittig alvorlig beslutning, som har potentielt kommer til at koste danske skatteborgere 18-20 milliarder kroner og dræbt et helt erhverv. Og derfor er vores opgave her at finde ud af, jamen, på hvilken baggrund har regeringen blindt stolet på det, man har fået fra SSI, som måske ikke har, ja det har jo så efterfuldt vist sig, måske ikke har været fuldgørelse, og der er mange, der har slået tvivl omkring det, som SSI kom med. Og det er jo der, hvor mine spørgsmål de starter i dag. Fordi når regeringen får de her oplysninger fra SSI, hvad gør regeringen så? Tager den kontakt til SSI og stiller spørgsmål ind til de oplysninger, man har fået, den risikovurdering, man har fået? Spørger man SSI om, har de haft kontakt med nogen? Det er jo kommet frem, at SSI's, deres forskningschef og hans afdeling ikke har været involveret i de her ting. Så derfor står spørgsmålet, jamen, hvem har truffet de her beslutninger? Og hvor valide har de her beslutninger været omkring den her risikovurdering? Fordi så, det er jo vanvittigt fatalt, hvis regeringen træffer en beslutning baseret på en risikovurdering, som ikke er god nok. Og der undrer det mig, hvis regeringen ikke selv har tænkt, okay, har vi nogle andre eksperter på det her? Hvem har siddet i SSI af det her? Har man stolet blind på, at Kåre Mølbak har sagt, ved du hvad, det er, jeg træffer den her vurdering, det er det. Så hvor er de her second opinion? Fordi da man så siger fra SSI, de kommer ud den 4. November og deler de her ting, og så efterfølgende har et møde den 6. november, med nogle af de her steder, hvor man siger, at man har et møde med England og WHO og noget andet. Og der siger det så, flere eksperter siger, hvis vi har set de her oplysninger, så vil vi have trykket på bremsen. Men man trykker jo ikke på bremsen, og vi taler ikke om alle mink, men vi taler også om avlsdyr. Så spørgsmålet til ministeren, det er, hvordan reagerer ministeren, da man får risikovurdering fra SSI? Tager man kontakt til SSI for at få begrundet, hvad den her risikovurdering er? Hvem man har snakket med i SSI? Og hvorfor tænker ministeren på, måske skulle vi lige tage kontakt til nogle af de andre eksperter, der er på det her område, som ikke er SSI? Fordi det er en meget, meget voldsom beslutning, vi er i gang med at træffe. Tak til Lars Borg Mathisen fra Nye Borgerlige. Næste spørger, det er undertegnet. Jeg vil gerne følge indledningsvis op på spørgsmål fra Stinus Lindgren, som sidder på ordførermøde for, at ministeren søger blandt andet Radikale Venstres opbakning til ministerens beslutning. Og Stinus Lindgren får lige nu svar fra ministeren om, at han ikke kan få lov til at se dataen på ordførermødet, fordi ministeren ikke var bekendt med denne data. Og derfor vil jeg gerne spørge, om ministeren sidder alene uden medarbejdere på sådan et møde, eller var der nogle medarbejdere, der reagerede på den efterspørgsel? Der var jo flere dage efterfølgende, altså hvor man jo kunne nå at gøre ministeren bekendt på, at den her data var i huset. Så det var mit indledningsspørgsmål. Næste problemstilling, det er jo, at det er jo helt ekstra, at regeringen overhovedet kan tilbageholde så mange oplysninger i den her sag, og det er jo fordi, at Folketinget i forbindelse med pandemien udviste en særlig tillid til at kunne handle hurtigt på egen hånd i de her spørgsmål. Men når det vi så gang på gang opdager via aktindsigter fra medier nogle af de bilag, som bliver tilbageholdt, så er det klart, at vi bliver bekymret. I går blev det afsløret via en aktindsigt, at Farm 4 ikke har været gensmittet, at den
formentlig bare har haft den samme smitte, men alligevel bliver den i talesæt af ministeren som en stort årsag til den her nedslagning af hele minkerhvervet. Så det er endnu et eksempel på sådan en nyeste overraskelse. Og derfor bliver jeg glad, når ministeren så siger, at han vil ikke forsøge at skjule noget, og intet kunne være mere forkert. For jeg kan godt forstå, at ministeren er påvirket af hele den her sag, fordi at det må i høj grad være belastende med den lukkethed. Så vil det ikke være rart for ministeren at komme af med den byrde og få tingene lagt frem og få lettet sit hjerte her for udvalget? Værsgo til ministeren. Mit indledende spørgsmål, det var til Stinus Lindgren. Den andet spørgsmål, det var i forhold til gensmitte på farmen i Nordjylland, som var den nyeste eksempel på, at man ikke vidste det her. Det var tilbageholdt fra Folketinget. Hvornår vidste ministeren noget om det? Det ligger uden for samrådsspørgsmålet, men det, som det ligger i tråd med, er, at det er aktindsigter, som kommer som en overraskelse for Folketinget, og derfor så spørger jeg til, vil det ikke være bedre at bare få det her lagt frem, som man under normale omstændigheder vil kunne få lagt frem? Og det er ikke, fordi ministeren skal svare mundtligt på nuværende tidspunkt på gensmitten. Det må man gerne fremsende. Det er bare det nyeste eksempel på de her overraskelser, der kommer via aktindsigter, fordi ministeren tilbageholder oplysningerne for udvalget. Ja, til Lars Boje Mathiesen. Så, tak for gode spørgsmål, Lars Boje Mathiesen, som jo er helt inden for samrådsspørgsmålet. Fuldstændig færre gode spørgsmål. Tak for dem. Der bliver på hvilken baggrund er det, regeringen træffer beslutningen? Og det er jo på baggrund af risikovurderingen. Det er ikke nyt, altså, det bliver sagt som om, at det er nyt, at det er en politisk beslutning. Det er en politisk beslutning. Det skal det jo være. Det koster penge. Det har nogle konsekvenser for vores samfundsøkonomi med mere. Så det må jo være en politisk beslutning baseret på den risiko for folkesundheden, som står i Statens Serum Instituts risikovurdering, hvor de jo konkluderer, en fortsat minkavl under en igangværende covid-19-epidemi indebærer en betydelig risiko for folkesundheden, herunder for muligheden for at forebygge covid-19 med vacciner. Det er deres konklusion, som Statens Serum Institut leverer og beskriver og forklarer, hvorfor. Og læser man det ganske få siders vurdering her, tre sider, som jeg husker det, og som jo også beskriver de ting, der kom fra den engelske foreløbige beskrivelse af de fund, der var kommet i forhold til den her kloster 5, som der står i parentesen, men langt fra det eneste, langt række andre elementer, den her risikovurdering står på. Og den her risikovurdering er jo så bakket op, for den handler om folkesundhed, og derfor er det selvfølgelig også noget, som man må spørge Sundhedsstyrelsen om, og de bakker op om denne risikovurdering. Har der været dialog? Jamen, vi sørgede for, at da vi havde møde med ordførerne, så var der jo netop mulighed, ikke kun for, at vi kunne spørge, men også for, at ordførerne kunne spørge til Statens Serum Institut, hvad er baggrunden, hvordan er det så? Ja, der har selvfølgelig været masser af dialog af forståelsesmæssig karakter og af omfangsmæssig karakter med, og det har vi forsøgt at inddrage Folketinget i så meget, vi overhovedet kunne. Så bliver der sagt, at mange har, det siger Lars Boje, jeg skriver lige ned, mange har sået tvivl om risikovurderingen. Og det er jo det er simpelthen ikke, det er ikke mig bekendt, der vi er. At selve risikovurderingen, selve de konklusioner, det er også det, jeg var inde på, da jeg svarede Stinus Lindgren tidligere, det er ikke sådan, at selve risikovurderingen, at der er mange, der sår tvivl om denne. Statens Serum Institut, de står fuldt på mål for den stadigvæk, det citerede jeg i min indledende tale. Og mig bekendt er det ikke sådan, at der er en herskare af eksperter og forskere, som siger, at de er uenige i, at en fortsat minkavl, som den var i Danmark,
under en gangværende COVID-19-epidemi indebærer betydelig risiko for folkesundheden. Det er ikke meget bekendt ikke tilfældet. Vi har haft høring i Sundhedsudvalget. Der var diskussion om kloster 5. Hvad var det egentlig, man kunne finde, og hvordan kunne man bevise det? Fuldstændig rigtigt. Men selve den her risikovurdering noterede jeg ikke, at der var en stor diskussion og tvivl om. Så hvor valid har risikovurderingen været? Det mener jeg, man må konstatere. Den har været valid. Og vi må også sige, at Statens Serum Institut stadigvæk mener, at de fagligt står fuldt inde for denne, lige så vel som Sundhedsstyrelsen også gjorde. Så er den fungerende formand ude i at spørge om noget, som er udenfor. Det er lidt uvant, at en formand tager ordet for at spørge om noget, der uden for samrådsspørgsmålet. Men du er heller ikke vant til at være formand her, så vi har leveret en over 300 siders materiale i redegørelse til Folketinget. Der er leveret talrige aktindsigter, samråd, svaret på, jeg ved ikke, hvor mange... Der er en opgørelse over mange spørgsmål, der er svaret på, men det behøver vi ikke gennemgå her. Og jeg opfatter det måske, at det her spørgsmål er måske lidt for vigtigt til sådan et polemisk spørgsmål fra en fungerende formand om man vil lette sit hjerte eller sådan noget der. Jeg synes, vi skal lidt hæve os over sådan et niveau, for at være helt ærlig. Mit spørgsmål det gik på indledningsvis Stinus Lindgrens forspørgsel omkring data på ordførermødet, og ministeren han var alene til stede, da ministeren jo oplyste på svar til Stinus Lindgren, at det var ministeren, der ikke var bekendt med det. Og så spørger jeg, er det hele ministersekretariatet, der ikke var bekendt med det, eller var det kun ministeren, der ikke var bekendt med det? Det var den indledningsvis. Og farm 4, det var et eksempel på nogle overraskelser. Og derfor så undrer det mig bare, at man ikke ønsker at fremlægge al den her data, sådan at man undgår alle de her diskussioner. Men det har ministeren svaret på. Tak for det. Og skal selvfølgelig ikke svare på spørgsmålet uden for samrådsspørgsmålet. Men kunne du svare på spørgsmålet vedrørende Stinus Lindgren? Okay. Nej, det er ikke sådan, at jeg sidder... Nu, de andre ordfører var jo med til det møde her, og det er okay. Det er jo ikke alle, der er ordfører, så det er fint nok, man ikke var det. Men jeg kan så afsløre for alle jer, til dig, der ikke var med, men for jer, der var med, ved I jo godt. Jeg sidder ikke alene til sådanne møder. Det sker aldrig, og jeg kender jo ingen minister, der sidder alene, men der er stillet spørgsmål, og så vil jeg selvfølgelig svare på det. Det er ikke sådan, at man som minister sidder alene. Nogle gange kunne man godt drømme om at gøre det som minister, men embedsmændene kommer altid og deltager, og det er selvfølgelig godt for os alle sammen, at de gør det. Og det er jo de samme embedsmænd, som jeg har, som den tidligere minister fra en anden fra Venstre havde, og når jeg engang er færdig, og der kommer en ny minister, måske en anden farve, en partifarve, så er det de samme embedsmænd, der vil hjælpe denne med deres faglighed. Og det er jo vilkårene. Så mit svar omkring, jeg synes, vi er jo lige ude i det måske polemiske, som jeg synes ikke rigtig sagen fortjener. Det synes jeg også, man kan sige om den her del af spørgsmålet. Det er ikke sådan, at jeg sad alene til ordførermøder. Der sad selvfølgelig embedsmænd med, lige så vel som jeg redegjorde for, at der også sad embedsmænd med fra, eller der sad faglige eksperter med fra Statens Serum Institut til sådan et møde. Og det er virkelig ikke for, altså, det er ikke for, jeg skal ikke, nu et eller andet højne, kan jeg træt af noget, eller et eller andet fred af noget. Det er på ingen måde. Jeg holder til det hele. Det ærger mig bare. Det er bare sådan en stil, jeg synes er ærgerligt for Folketinget. Det må jeg så ærligt sige. Men okay, det er jo hver medlem sin stil. Tak til ministeren. Jeg stiller spørgsmålet skriftligt, om det var hele sekretariatet, der ikke var bekendt med det, eller om det kun var ministeren. Vi går videre til talerrækken, og næste spørger, det er Per Larsen fra Konservativ Folkeparti. Værsgo. Ja, tak. Nu er ministeren inde på det her med, at det var godt, der ikke var mink længere i Danmark. Altså, det var jo, vi ved jo, at der blev holdt et møde den 2. november om aftenen, hvor formand for minkavlerne, Tage Pedersen, Kåre Møllebak og en repræsentant for Fødevarestyrelsen var til stede og drøftede situationen. De drøftede to forskellige scenarier. Det ene scenarie gik på, at man kunne, om man kunne fortsætte med mink uændret, i den form, der nu var, eller man kunne have et scenarie, hvor der kun var avlsdyrene, som skulle holde sig i live i et års tid. Det var den diskussion, der var den 2. november, og derfor kan man jo undre sig en lille smule over,
at man træffer så voldsomme konklusioner på baggrund af en risikovurdering, der bygger på noget, som, og nu noterer jeg ned her, foreløbige laboratorieundersøgelser, som var usikre, og som indikerede, og som man også siger, at problemstillingen skulle undersøges nærmere og yderligere, og så holder man det tæt ind til kroppen i forhold til, hvordan de der laboratorieforsøg de ser ud. Det kunne jo godt ende med, at den der risikovurdering, man så fremlægger den tredje, at den så bygger på et forkert grundlag, og at man på den måde så foretager en overilet reaktion, aflever et helt minkerhverv til, jeg ved ikke hvor mange milliarder. Mener ministeren ikke, at det har været hensigtsmæssigt, at offentligheden var blevet informeret noget før, at det notat, der blev offentliggjort den 18. november, altså at der gik 16 dage der, fra at det kom til offentlighedens kendskab, mener ministeren ikke, at det har været problematisk? Tak. Tak til Per Larsen, og næste spørger, det er Stinus Lindgren, Radikale Venstre. Værsgo. Tak for det. Ja, som bekendt er vi jo to, der har indkaldt til samråd her, fordi vi havde nogle overlappende spørgsmål, men måske ikke helt samme indgangsvinkel, fordi jeg har også læst denne her risikovurdering op til flere gange, og jeg er stadigvæk enig i beslutningen, baseret på, hvad der var der i. Og selvfølgelig vil der altid være faglige uenigheder, og sådan er det jo, når man har med forskere at gøre, ligesom i de fleste andre områder, vil jeg tro. Men konsensus, mener jeg, stadigvæk peger på, som der står, at fortsat minkdrift i Danmark ville være uforsvarligt under en coronaepidemi. Så som sagt, den del er jeg enig i. Når jeg alligevel har spurgt ind til det her konkrete notat, som jo, som sagt, oversendt den anden, offentliggjort den 10. november i den rapport, der kom fra SSI på det tidspunkt, og så det gamle notat frem den 18. Og det er jo ikke, fordi data er derude, men da jeg så det den 10. kunne jeg jo godt se, at det var ikke så voldsomt en nedsat immunitet, som man kunne have frygtet. Og det var den information, jeg savnede, og det var derfor, jeg konkret spurgte ind på ordførermødet til, hvad er det helt præcis SSI har fundet. Ikke den overordnede konklusion, som jo er fuldstændig korrekt, men helt konkret, hvad er det? Og det er selvfølgelig baseret på min egen sagen interesse i at forstå i detaljen, hvad det var, der foregik her. Og jeg kan så forstå, det er lidt i tråd med, hvad formanden også spurgte ind til at forstå, ministeren var ikke bevidst om det, men ved ministeren, og hvad skete der med den information? Hvad skete der med det notat? Hvorfor kom det ikke videre? Kan man svare? Der kunne være 1000 grunde til det. Men hvad skete der fra den 2. november om aftenen til vi havde møder den 4. 5. 6. Hvorfor kom det ikke videre? Var det glemt i en bunke? Var det fordi folk ikke vidste, hvor vigtigt det var? Eller hvad skete der? Hvorfor kom det ikke videre, når det blev efterspurgt af mig og andre ordfører på de efterfølgende møder? Tak. Tak til Stinus Lindgren fra Radikale Venstre, og værsgo til ministeren for besvarelse af spørgsmålene. Tak for det. Ja, Per Larsen, det er korrekt. Det er også det, jeg må forstå, at der har været et møde i regi af Fødevareministeriet. Miljø- og Fødevareministeriet. Det er fordi, nu er det jo spillet op de to ministerier, men der var et møde der, hvor jeg også kan forstå, at Statens Serum Institut deltog i det. Sagen er den, at Statens Serum Institut, de servicerer, eller hvad det hedder, de har, og det er jo fordi, vi i Danmark har det her One Health Approach, som vi jo roser os af ofte, og det er jo også rigtig godt at have. Men det betyder, at det ikke kun er den humane sundhed, det er også, hvad angår dyr. Og det vil sige, at noget af Statens Serum Instituts arbejde, det er rent specifikt ligger i et andet ministerium end Sundhedsministeriet. Det er jo vigtigt. Her har vi jo et godt eksempel på, hvor vigtigt det er, at viden, fordi vi har en sygdom, der smitter mellem dyr og mennesker, en zoonose, hvor vigtigt det er, at den viden den kommer til begge ministerier. Men selve det møde der, og der var noget minkfarmer med også, meget bekendt havde vi ikke nogen embedsmænd med til det møde. Jeg var ikke selv med til det heller. Så jeg kan ikke redegøre for, hvad der blev sagt, eller hvad der ikke blev sagt på det møde. Det,
Jeg er ikke helt klar over, faktisk lige hvor jeg sidder her, hvor meget det er beskrevet i redegørelsen fra det pågældende ministerium. Jeg kan næsten huske, hvor det er faktisk, men jeg kan ikke lige huske, om... Nej, det ved jeg altså ikke lige om på stående fod her. Men der er jo også leveret udførende redegørelser fra det ministerium. Jeg synes, Per Larsen, jeg synes, du er måske lige skarpvinklet nok på, at Statens Serum Instituts risikovurdering, som om den kun bygger på kloster 5-fundene i Petriskålen, og det gør den jo langt, langt fra. Og jeg vil gerne igen anbefale og virkelig opfordre til, at man lige kaster et blik på det. Det er tre siders ret hurtig læsning. Det er meget, meget, meget klare. Der er stillet spørgsmål om, hvis man har haft smitte i en minkfarm, og der kommer valpe, beholder de så immuniteten eller ej? Sådan nogle elementer er det jo, de sidder og vurderer den hastige smitte i minkfarme, på trods af de ting, der er blevet gjort, på trods af utallige tiltag for at lave sikkerhedszoner og bremme og alt andet, og sammenhængen til smitten i omgivende samfund. Så alt dette står denne her risikovurdering på. Selvfølgelig også på det her proof of concept med et kloster 5, og hvad kan der så ellers komme af nye mutationer, så står det bekymrende, at det potentielt kan have betydning for en kommende covid-19-vaccines effekt over for smitte med nye minkvarianter. Altså der kan komme nogle kloster 6, 7, 8, 9 osv., hvis man forestiller sig den her mutation. Og det er også beskrevet meget godt, hvordan at den her sygdom muterer. Den muterer i særlig grad i steder, hvor der er meget smitte. Fordi det hver gang, der er smitte, så er der en risiko for, at den kan mutere. Og også risikoen i forhold til smitte mellem dyr og mennesker, og de mutationer, der kan ske i dyr, når den genintroduceres til mennesker. Og det er altså noget af det, som står i den her risikovurdering, som jeg vil anbefale, at man læser. Det vil sige, at det er langt fra sådan, at det var eneste problemfelt, der blev beskrevet, de forløbige fund, der var fundet, som det jo nu er i gang med at undersøge, og også skal jeg måske også sige det, at der er blandt eksperter, siger man, at det oplyser, der er blandt eksperter og forskere fuldstændig enighed om i dag, at mutationer i spike-proteinet kan påvirke vaccineeffekten. Hvor mange og hvilke ændringer, der har betydning for immunitet, er et åbent forskningsspørgsmål. Og man må nok sige, at den seneste verdenshistorie, de seneste par måneder, har jo vist med al tydelighed, hvor alvorlig den globale folkesundhed kan være udsat for angreb, når den her virus muterer i uheldige retninger. Det må man jo bare være ærlig at sige. Det har det i den grad en betydning. Så til Stinus Lindgren. Hvad skete der med de noter? Ja, men som jeg var lidt inde på tidligere, det er jo klart, det var nogle uhyre travle dage i ministeriet, men jeg vil nok sige, at det er altså ikke derfor, jeg ikke fik det notat, fordi dagen efter kommer der jo Statens Serum Instituts risikovurdering på dansk, hvor de beskriver det her, og beskriver, hvordan de tolker både de fund, de har, og den generelle situation, og den risikovurdering er så den, vil man træffe en politisk beslutning ud fra. Er skrevet, og at vi så også inviterede partierne til at skulle spørge ind til denne her. Så det, at jeg ikke har fået, altså ingen tvivl om, det var nogle travle dage i ministeriet. Det er nogle, tror jeg, endnu en gang nogle dage, man ikke glemmer nogensinde i sit liv. Men det ændrer ikke på, at det notat altså ikke blev delt med Stinus Lindgren, og det var korrekt. Det blev det jo ikke. Det blev lagt ud som det endelige notat. Det blev oversat og fortolket ind i risikovurderingen, der kom dagen efter, som vi delte med Folketinget. Så blev det skrevet videre den 10., som man fik det den 10., og så blev selve
Selve det her skriv blev så offentliggjort, tror jeg, den 18. eller måned var det? 17-18 stykker. Ja. Og det er... ja, det er situationen. Tak for ministerens svar. Stine Flindgren, fik du svar på dine spørgsmål? Altså, vi ville være løbet tør for tid, men altså, det var... Jeg er helt med på, at notatet fra den anden blev lagt ud, eller resultaterne derfra kom ud den 10. og notatet af den anden kom ud den 18. Men det var mere, når det blev efterspurgt eksplicit, de her ting, hvad skete der så? Hvorfor fik vi ikke konklusionen, ikke risikovurderingen? Det er jeg fuldstændig enig i. Men det specifikke data, hvad var det, der skete? Ved ministeren, hvad der skete med det? Hvorfor det ikke kom videre? Tak til Stinus Lindgren fra Radikale Venstre, og det er korrekt. Tiden er ved at løbe ud for dette samråd, og derfor vil jeg i samme øje med bede Per Larsen fra Konservative Folkeparti om at komme med en afrundet bemærkning, inden ministeren kan komme med et svar. Ja, altså en af grundene til samrådet, det er jo også, at vi jo har kunne konstatere en ualmindelig stor lukkethed omkring hele den her sag. Altså, vi kan jo se, der er journalister, som har brugt måneder på at få helt specifikke dokumenter frem. Eksempelvis kunne TV Nord jo berette i forhold til den der efterspørgsel, de har haft i forhold til at finde ud af, om den der sekventering på Farm 4, som var en af dem, som ministeren gjorde rede for, var blevet gensmittet, og som det så viste sig, at det var den samme variant. Vi har også efterfølgende her kunne se, jamen altså de der minkvarianter, de er døde ud. Kloster 5, den fandtes ikke, og man skulle helt 7 uger tilbage for at finde den i forhold til pressemødet den 4. november, og minkvarianterne, de er døde ud. Så det er jo en på mange måder en sørgelig situation, at man kommer i. Så ved jeg godt, vi kan have forskellige holdninger til, om det er heldigt med mink eller ikke mink i en pandemi. Men man må bare sige, at i rigtig mange andre lande, der har man jo bibeholdt minkene. Og meget bekendt er det eneste sted, man har slået dem heldigt i Danmark. Og nu er det også vacciner. Så på den måde, så er det ganske sørgeligt. Men tak fordi ministeren kom her, og hvis det her er den afrundende. Tak fordi ministeren kom her og svarede. Tak for det. Så er det givet til ministeren. Jeg kan bruge lidt med, ministeren skal naturligvis ikke svare på spørgsmål omkring Farm 4. Værsgo, ministeren ønsker en afsluttende bemærkning. Forsøget er fra vores side at være så transparente og lægge ting så åbent frem som overhovedet muligt. Og jeg er klar over, at det er det modsatte, som står i aviserne, nemlig at vi har lukket og ikke vil lægge noget frem. Vi har ingen interesse i at lægge noget frem. Der er, som jeg startede med at sige, en vis grad af nogle spilleregler, vi er nødt til at overholde, når nu der er nedsat sådan en kommission. Det er altså vilkårene. Og jeg synes, jeg redegør for i min indledning, at nogle af de notater, som vi er nødt til at afvente og kunne offentliggøre på grund af den her granskningskommission, som i medierne stod som om, at det var et centralt minkdokument og sådan noget. Nej, det er ikke centralt. Det er en udelukkende metodisk beskrivelse af nogle elementer og sådan nogle ting. Men vi er nødt til lige at afvente det her. Men det er et centralt minkdokument, og eksperter og andre siger, at det er godt nok kritisabelt. Jamen, hvad skal man så gøre? Det er jo lidt sådan en frustrerende situation. Når vi så får det dokument clearet i forhold til, om det er indenfor eller udenfor, og kan levere det, og også ministeriet vælger at give aktindsigt til Berlingske, så man kan sammenligne med det oprindelige til det, der så var med i folketingssvaret, så får man ikke engang en lille note i avisen om, at det var måske ikke så centralt, det dokument, som var blevet opråbt som det helt store centrale. Det er så vilkårene. Det er jo mig. Jeg er uddannet journalist. Jeg elsker offentlighed og åbenhed. Jeg er uddannet i det og har arbejdet med det, indtil jeg blev politiker. Jeg går stærkt ind for det. Jeg tror kun, at man får bedre beslutninger, bedre argumentation, bedre diskussion, bedre demokrati ud af det. Jeg har ingen andre ønsker. Men jeg er jo klar over, at lige i øjeblikket, så er der mange, der har lyst til at sige, at det er stort, et meget lukket. Vi må gøre det så godt, vi overhovedet kan, og lægge alt det, vi overhovedet kan frem med de grænser, der så er i forhold til, at der kommer en kommission, og så kommer det så frem til den tid.
Og det ser jeg meget, meget frem til. Tak for ministerens tid. Samrådet er afsluttet. Der er ikke mere at gøre ved det samråd.